Jeg vil samle frø fra kravklo. Det er den sidste, jeg har tilbage her på gården i vejgrøften her. Men kravklo er ikke en sjælden plante. Den er sjælden her på stedet. Og den er hjemmehørende. Der var mange før. Derfor skal den have lov til at brede sig noget mere. Jeg hedder Ebbe Velblom og driver landbrug i Brund, lige nord for Thisted i Thy. Jeg har købt gården her i 1985 fra mine forældre, så omlagde til økologisk i 1988. Biodiversitet, det betyder jo at mangfoldighed af liv. Mælkeproduktionen selvfølgelig er det, vi lever af. Det er det, der er det vigtigste. Men vi føler også, at det er lige så vigtigt, at vi har noget natur i behold på vores gård. Og der er det sådan, at mælkeproduktionen de giver gode muligheder for at skabe noget biodiversitet. Køer, der kommer på græs, de skaber jo et naturområde ved en særlig form for biotop, som det hedder, levested. Men vi mener, at naturen også skal, der skal være plads til naturen i landbruget. Dem, der køber vores mælk, de kan forvente, at så køber de også et lærkesang, så køber de gule vipstjerne. Hvis de skal give lidt mere for det mælk, så er det, de betaler for. Når her står en rigtig flot blå hat og blomster, dem er der også mange af i diget. Det er også en af dem, som jeg samler frø af, som jeg gerne vil prøve, at der kommer flere af. Og vi gør meget ud af at bevare nogle skæl, og vi har også planer om, at vi vil måske lave nogle nye skæl. Derudover så gør vi meget ud af at den måde, vi driver vores græsmarker på. Lærken er sådan set den eneste af de der agerlandsfugle, som yngler direkte ud på marken. De andre de er nødt til at yngle ud i skællene. Derfor er skællene jo rigtig vigtige for dem. Jeg synes, det er et fattigt landbrug, hvis ikke vi har råd til at føde en fugl på vores mark. Ikke har råd til at føde nogle insekter på vores mark. Så synes jeg, jeg ville føle mig meget fattig, hvis ikke vi havde det.